Velkommen til Udsyn Verden i Odense og til en udgave, som vi har dedikeret til kun at handle om Ukraine. For den 24. februar så er det altså 3 år siden, at Rusland invaderede Ukraine. En umiddelbar meningsløs invasion, som betød, at tusindvis af ukrainere blev fordrevet. Og lokalt i Odense opstod også lynhurtigt masser af initiativer til både at tage imod flygtninge, men også samle ind til nødhjælp. Og så var der også i kølvandet på den russiske invasion tilbage i 2022 store demonstrationer landet over, også i Odense, hvor omkring 1.500 odenseanere mødte op på Flakhaven for at vise deres støtte til Ukraine og deres foragt for Putins krig. Vi deler en frustration og en vrede over den smerte, som Putins regime har påført Ukraine og ukrainerne. Stilhed er det samme som accept. Accept er støtte. Støtte til et råb på uskyldige mennesker. Imagine all the people living for today. Flakhaven ved Odense Rådhus, fredag den 4. marts. Omkring 1.500 borgere er samlet for at markere, at Odense står sammen med Ukraine. Demonstrationen er arrangeret af en bred vifte af både frivillige og faglige organisationer med opbakning fra byrådet, og en af talerne er den herboende ukrainer, Alla Navrotska. Men min bror skriver til mig fra skyttegraven i Odessa, at han kæmper side om side med soldater uden hjelm og vest. Jeg troede ikke på det, hvad det skete. Og vi faktisk ikke så lang tid, når vi har haft diskussion med alle, hvor jeg sagde, jeg tror ikke, at det kommer til at ske. Jeg tror ikke, at han er bare psykisk ustabil. Og så skete det. Verden og livet blev for alvor vendt på hovedet for millioner af mennesker, da russiske tropper invaderede Ukraine natten til torsdag den 24. februar 2022. Selvfølgelig mest af alt for de ukrainere, der nu skal leve med krigens brutalitet, der altid i sidste ende også rammer uskyldige civile på flere måder. For krig i Europa er en realitet. Krig mod vores venner i Ukraine er en realitet. En krig, som kun én står bag: tyrannen Putin. Stop din krig, Putin. Stop dit had. Stop dit brutale overgreb på Ukraine og det uskyldige folk. Du får aldrig Sovjetunionen tilbage. Stop Putin. Stop krig. Vi vil gerne bo i fred. Putins og den russiske hærs brutale og umiddelbart uforståelige overgreb vakte ikke kun vrede, sorg og frustration i Ukraine, men også i verden omkring. Ukraine! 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 Og så nu broer går, og så slår ihjel andre broer. Og allerede fredag eftermiddag og aften den 25. februar kunne man i blandt andet Odense, Danmark, se hundredvis af lokale og herboende ukrainere give udtryk for deres mangeartede følelser. Jeg står her meget ydmyget og med et hjerte, der er i stykker, og øjne, der er i gråd, og med et smerte, som jeg ikke ønsker, nogen skal komme til at opleve. Vi skal skulle vise, at det her, nu er det nok. Nu må vi vise kant, og vi må også, der er flere forskellige ben, det kan have at gå på. Den ene er, at vi skal vise de herboende ukrainer, at vi står ved deres side. Den anden er, at man skal øge bevidstheden om, at der er altså kommet en ny verden til os, som forlanger en ny stillingtagen til det, der hedder forsvars- og sikkerhedspolitik. Og den tredje, det er, at vi skal være klar til at hjælpe der, hvor vi kan hjælpe.
Og så har invasionen og krigen i Ukraine på meget kort tid skabt store strømme af flygtninge, mest kvinder og børn. FN's flygtningeorganisation anslår, at der allerede efter en uge er tæt på 1 million flygtninge, der søger ind i EU, hvor man i denne situation heldigvis er anderledes mere åbne, end tilfældet var i 2015. Kvinder og børn, der er her i Danmark, mens deres mand, far, fortsat er i Ukraine. Og der mener jeg, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at passe så godt på den familie som muligt, og sikre noget, der minder om en normal hverdag. I Danmark har et stort politisk flertal med et fingerknips glemt alt om stram og afskrækkende asylpolitik. Ukrainerne har brug for vores hjælp. Og imens der er blevet iværksat masser af private initiativer, der vil yde hjælp til de mange flygtninge, så har man for eksempel i Odense hejst det ukrainske flag på kommunale bygninger, imens byens borgmester og rådmænd bakker op om en lokal indsamling til Røde Korsets organiserede hjælpearbejde. Det er så tæt på, og det er så uretfærdigt, det man ser, der sker, at det tror jeg har vækket noget i alle danskere, ja, i hele Europa. Vi har faktisk ikke set verden stå så meget sammen, som vi gør lige nu. I onsdags havde ukrainerne et helt almindeligt, fredeligt liv. Men det stoppede brat. Folk sidder i kælder og går ikke længere på arbejde, i skole, i børnehave. Hverdagen, som det kendte, den er væk. Så lad mit budskab stå soleklart i dag. I Odense arbejder vi på fuld tryk for at hjælpe både herboende ukrainere, men også alle dem, der er på vej op igennem Ukraine for at søge ly for krigen. Som nævnt så var omkring 1500 odenseanere samlet på Flakhaven ved Odense Rådhus fredag eftermiddag den 4. marts, imens krigen stadig viser sit brutale ansigt, tusindvis af kilometer væk, øst på. Det betyder rigtig meget. Det betyder, at vi ikke kan ligne, at det ikke kun ukrainernes kamp. Det er kamp for frihed for ukrainerne, men det er også kamp for hele Europa. Jeg ved ikke, om jeg må sige på den måde, men det betyder rigtig meget for ukrainerne, at de ved godt, at der er støtte fra andre lande som Danmark. Ja. Men føler du altså, at Danmark og resten af Europa gør nok i den her situation? Det gør rigtig meget. Jeg er rigtig taknemmelig for både Polen, vores naboland, Litauen, Danmark, som sender rigtig meget humanitær hjælp, økonomisk hjælp, støtter med. Men om det er nok? It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. Man skulle gerne gå herfra med en bevidsthed om, når nogen banker på din dør, symbolisk talt, og beder om hjælp til det ene eller det andet, om det er penge eller husly eller hvad det er i forskellige sammenhæng, så skal man være parat. For sådan en demonstration som den her er jo kun med til at øge bevidstheden omkring det. Det er noget mentalt også, at vi har brug for at give udtryk for vores foragt for det, der sker. Det har vi brug for. Vi har brug for at gøre det sammen med nogle andre, der tænker det samme. Og vi har brug for at vise det over for de ukrainer, der var på pladsen her i dag. Vi har også brug for at vise omverdenen, at det her, det vil vi ikke finde os i. Skal vi ikke slutte af med at ære Ukraine? Slava Ukraini! Slava Ukraini! Slava Ukraini! Slava Ukraini! Og krigen i Ukraine, der vakte både frustration, afmagt og vrede, fik allerede fra start mange udtryk i Europa, Danmark og også i Odense, hvor en skamstøtte blev rejst på Gråbrødre Plads af billedhugger Jens Galschiøt sammen med Racismefri By Odense og nogle herboende ukrainere.
Vores soldater skal nok også blive stærke her. Og så ukrainsk flag, det som alle sammen, fra store til små ting, kommer med, og så ligger her. Og så tænker på Ukraine. Måske ikke sige ret meget, men bare i tanken. Frustrationen, afmagten, fortvivlelsen og vreden over den russiske invasion af Ukraine har fået mange udtryk i Europa, Danmark og Odense de sidste 2 uger. Og fredag eftermiddag blev der så sat en skamstøtte på Gråbrødre Plads i Odense. Altså, jeg har aldrig oplevet en situation med krig på den her måde i Europa. Jeg har oplevet borgerkrig i Jugoslavien og andre steder, men ikke en angrebskrig af den her type, hvor et fremmed land laver et enormt angreb, en enorm hær på en selvstændig stat, der har været selvstændig i rigtig mange år. Det er helt uhørt og helt usædvanligt. Så der er nogen, der fortjener det, så det, og også massakren, kan man sige, der foregår rundt omkring, og folk, der dør og sådan noget. Så det var derfor, vi lavede skamstøtten, er oprindeligt lavet til at markere, at totalitære systemer producerer massakre, både mod sin egen befolkning og også mod andres befolkning. Billedhugger Jens Kalsøts skamstøtte, der i sin oprindelige større udgave er skabt som en slags forbrydelsens Nobelpris, er nu sat på Gråbrødre Plads i samarbejde med netværket Racismefri By Odense og en gruppe herboende ukrainere, blandt andet Lilia Semenjuk Schmidt, der som mange andre er bekymret for sin familie hjemme i Ukraine, men også med et håb om en bedre fremtid længere fremme. Vi vil gerne have vores egen frihed. Den, som vi har fået den i 30 år siden, vi vil gerne beholde den. Vi har den yngre generation, som vil gerne ligesom ikke beholde, men udvikle og kultur og sprog. Det er den, som virkelig sitter i hjertet for de yngre, som nu er 15-20 år. De har lige begyndt til ligesom bevæge sig i den rigtige retning. Og så synes jeg, når den der skulptur står her, så vi er stærke, vi er ikke knækket endnu, vi kæmper til det sidste. Og det er for kun børn og mødrene kommer på flugt. Og mændene, de kæmper for det sidste. Og så det er ligesom støtte for os som kvinderne, som det skal komme en dag, som vi viser, hvor stærke er vi som nation. Det skal nok blive godt. Som nævnt så er skamstøtten på Gråbrødre Plads i Odense et af mange udtryk for det store engagement, som store dele af civilsamfundet og det politiske system har udvist, når det handler om at støtte Ukraine og yde hjælp til de mange flygtninge, der er på vej ind i EU og Danmark. Jeg synes faktisk, at Europa gør det godt. Altså, jeg synes faktisk, at Europa... jeg har lige rejst, jeg har lige været i Budapest, så jeg har oplevet en masse stemning, og jeg kan se en masse ting, der bliver gjort. Jeg synes faktisk, og befolkningen i Europa, synes jeg, har gjort det faktisk rigtig godt. For en gang skyld, synes jeg, at Europa viser sig for sin bedste side lige i øjeblikket. I forhold til vores åbenhed og villighed i forhold til de flygtninge, der kommer nu, tror du, at det kan smitte af på, hvordan vi behandler andre flygtninge her i landet? Nej, det håber jeg, at det kan, men jeg er ikke sikker på, at det bliver sådan. Altså, min fornemmelse er, at der allerede nu er toner, og det kan man også se dem, der snakker om særloven i øjeblikket her. Altså, der er partier, der ikke vil være med i den særlov, fordi den netop er åben for alle, der kommer fra Ukraine. Bare det, at der skulle snige sig en enkelt muslim eller 2 med, for eksempel, er i sig selv et problem for nogle partier i Danmark. Så jeg tror ikke, at vi er ude af Europa, og den danske befolkning lige pludselig synes, det er helt fantastisk med flygtninge, desværre. Men jeg tror, det åbner lidt op for nogle perspektiver for, hvad er det også de andre flygtninge er flygtet fra? Altså Syrien og sådan nogle ting der. Det tror jeg, at der er rigtig mange folk, der tænker på, fuck, er det de folk, vi prøver nu at sende tilbage til Damaskus for eksempel? Altså, så det håber jeg da på, at det kunne bringe lidt mere velvillighed i danskerne.
Putins invasion af Ukraine medførte som nævnt, at tusindvis af ukrainere blev fordrevet, og i Danmark der modtog man ukrainere med stort hjerterum, ligesom der også blev vedtaget en historisk særlov for ukrainske flygtninge, der sikrer dem opholdstilladelse, adgang til arbejdsmarkedet, velfærd og uddannelse i Danmark uden om de almindelige asylregler. Og her i indslaget, der tager vi til debat om særloven med blandt andet flygtninge fra Syrien og Afghanistan, der gerne havde set en lignende modtagelse, da de kom her til Danmark på flugt fra henholdsvis diktatoren Assad og Talibans rædselsregimer. Altså det med at være flygtning, det er det værste, der findes i verden. Det er en følelse, at du er ikke værd noget. Det var positivt, at man gør det her med ukrainerne, men så bør det også være en løftestang til, at man ligesom kigger på hele den danske udlændingelov. Det er et politisk valg, man står overfor. Og det er jo der, hvor at hykleriet, diskriminationen, racismen bliver fuldstændig tydelig. Det med at flygte, det er ikke noget, man har bare. Altså, det er noget, man bliver tvunget til. Og derfor er det meget vigtigt, at folk skal også... Altså, jeg har ikke risikeret mit liv, bare fordi jeg skal have 1.000 kroner mere i SU. Vi er med til udlændingepolitisk debat hos Galleri Galschiøt i marts 2022. TV Odense Ser Rødt har for længe siden inviteret til en debat om en generelt mere human og solidarisk asylpolitik i EU og Danmark. Men da det har været svært at ignorere den aktuelle brutale virkelighed, hvor den russiske invasion af Ukraine har drevet flere millioner, mest kvinder og børn, på flugt, så kom debatten naturligvis meget til at handle om, hvordan EU's medlemslande, blandt andet Danmark, reagerer på en af de største flygtningevandringer i nyere tid. En reaktion, der indtil videre er meget anderledes, end da der tilbage i 2015 også var mange, der søgte fred og sikkerhed i EU og Danmark. Det er jo det, der er fuldstændig grotesk i forhold til den situation, vi står i. For jeg kan kun bakke op om, at det jo selvfølgelig er dejligt, når det er, at vi ser, at der er mennesker, som åbner deres hjem, som begynder at organisere ting. Jeg kommer direkte fra forhandlinger i Uddannelses- og Forskningsministeriet, der handler om, hvordan vi skal skabe så gode rammer som muligt, sådan så at man kan starte på sin uddannelse med det samme, at studievejledning er der styr på, studieboligen er der styr på, alle de her ting. Og selvom det jo på den ene side er rigtig fantastisk, vi ser op imod, at der kan komme 50.000 mennesker, så gør det jo også ondt i maven i forhold til at vide, at vi kan godt. Vi kan godt, hvis vi gerne vil. Det kunne vi både i 2015, i 2001, men også fremadrettet. At det er muligt politisk. Det er et politisk valg, man står overfor. Og det er jo der, hvor at hykleriet, diskriminationen, racismen bliver fuldstændig tydelig. At hvis det er min onkel, der flygter som politisk aktiv i Nicaragua, du flygtede fra Syrien, at så bliver man set på som mindre værd, end hvis det er, at man kommer fra Ukraine. Kom nu, Danmark, lad os få begyndt. Nu, Danmark, lad os få begyndt. Åbne arme og smil, det er så skønt. Åbne arme og smil, det er så skønt. Tilbage i 2015, da der kom mange flygtninge fra de overfyldte lejre i Tyrkiet, Libanon og Jordan, Vi skal bare lige tage det med ro. var der også et kort øjeblik, som nu, mange civile frivillige, der ønskede at give en hjælpende hånd. Billederne her fra Odense Banegård i september 2015, hvor der blev delt mad ud til gennemrejsende asylansøgere på vej til Sverige. Jeg kan godt forstå, at du gerne vil være i Danmark, men det nytter bare ikke noget, og derfor så skal du sendes ud. Men da den politiske diskurs blandt beslutningstagerne og de store nationale medier meget hurtigt kom til at handle om, at flygtninge hjælpes bedst i de nærområder, de aktuelt var søgt væk fra, så blev der flere steder i EU rejst fysiske grænsehegn,
og lukket for den ellers hellige fri bevægelighed inden for EU, hvor flere medlemslande, blandt andet Danmark, også vedtog en række asylpolitiske stramninger, blandt andet den stærkt omdiskuterede smykkelov, for på den måde at signalere, at flygtninge ikke var velkomne. Det er vigtigt, at I går ind og støtter Ukraine. Ukrainerne har brug for vores hjælp. Et udlændingepolitisk billede, der i dag, marts 2022, er vendt helt på hovedet. Billederne her fra Odense, hvor der hejst ukrainske flag på kommunale bygninger. Kvinder og børn, der er her i Danmark, mens deres mand, far, fortsat er i Ukraine. Og der mener jeg, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at passe så godt på den familie som muligt, og sikre noget, der minder om en normal hverdag. Imens Folketinget den 16. marts med et stort flertal vedtog en særlov, der skal sikre ukrainske flygtninge en hurtig sagsbehandling og adgang til job, uddannelse og velfærdsydelser, uden om de almindelige asylregler. Hvis den danske udlændingelov er god nok ikke er god nok til ukrainerne, hvorfor er den så god nok til syrerne, til afghanerne, til somalierne? Jeg er rigtig glad for den her åbenhed og modtagelse, vi har i forhold til ukrainerne. Men samtidig selvfølgelig, som du sagde, jeg ønsker og ønskede, at jeg blev modtaget og ønskede på det samme måde, som vi modtager Ukraine i dag. Altså, jeg håbede på et bedre start, altså i sådan mere rammer og lovmæssigt. Samfundsmæssigt blev modtaget rigtig godt, altså blandt andet befolkning, og der var rigtig meget flere initiativer, men lovmæssigt, der var rigtig mange udfordringer, der skulle gå igennem. Så den her start-trailer eller start-periode, den eksisterede næsten ikke til, at jeg kunne starte i det her nye land med nye kulturer og nye sprog. Så det ærger mig lidt, at man har ikke gjort det før, men lad os se. Det er lidt en særlig situation, fordi man er både glad for, at Danmark hjælper og så meget åben over andre, men samtidig også, man er ked af det over at skulle føle sig en anden række menneske. Fortæller Salah Sada, der efter en lang og farefuld rejse på flugt fra den syriske borgerkrig, blev modtaget med skepsis og en lang asylbehandlingstid, da han nåede frem til Danmark. Den måde politikere omtaler en problematik eller en befolkningsgruppe på, det er afgørende for, hvordan vi andre i samfundet modtager det her oplysninger og tager det videre til vores hverdag. Så hvis jeg omtaler dig dårligt hver dag som politiker, så vil du bare modtage nogle dårlige reaktioner fra resten af befolkningen, for det er det eneste, de hører om dig. De hører ikke om, hvad du går rundt og laver godt. Så det er en kæmpe problematik, og det nærer sig på at være næsten populisme, det med, at vi taler om nogen godt og nogen dårligt. Det må virkelig være grænsen til, hvor langt er vi kommet med den udlændingspolitik, vi har i Danmark. Jeg er ligeglad, hvem det er, om det er Socialdemokratiet, alle dem, der støtter dem. Jeg synes, det er vanvittig udlændingepolitik, vi har. Og så er det ikke kun syriske flygtninge, der har kunnet ønske en anderledes åben modtagelse efter en flugt fra krig og politisk undertrykkelse. Jeg er enormt glad for den hjælp, der er kommet fra Ukraine, fordi det fortjener de. Enhver flygtning, uanset hvor de kommer fra, de skal jo have de bedste vilkår for at få beskyttelse. Og det er sådan set glad for, at Danmark har gjort og hjælper så mange. Men når det er sagt, så synes jeg, at den behandling kunne vi også give andre. Blandt andet Afghanistan. Hvad er det, der går? Er det racisme? Det ved jeg ikke. Er det, fordi det er tæt på os? Det kunne godt være. Ashil Farouk, der flygtede fra Taliban-regimet i Afghanistan tilbage i 90'erne, kom via Pakistan og Rusland frem til Danmark, hvor han fik asyl og ophold i 2001, hvor der godt nok var lange ventetider i asylbehandlingssystemet, men ikke den samme politiske tilgang og stramme regler, der er så tæt på som i august 2021, gjorde det i parentes svært for Danmark at hjælpe de tolke og andre afghanere, der kom i livsfare, da Taliban rykkede ind i Kabul. Kameraet er jo slukket for Afghanistan. Altså det tragedie, der foregår, der er ikke nogen af os, der hører meget mere. Altså det er jo totalt nedbrydelse af samfundet. Flygtninge står på grænsen til Pakistan og Iran, så står der deres soldater med våben og nogle gange skyder på dem. Altså det er jo dem,
Altså, virkeligheden er der også. Og så den kontrast, vi er lige nu. Vi forlod Afghanistan, NATO og USA, og den krise og den situation, der er lige nu, det driver også rigtig mange flygtninge. Men hvor er hjælpen til dem? Det kunne jeg lige så godt se. Hvad med Syrien, hvad med Irak, Libyen og andre afrikanske lande, som er også i krise. Så på den måde, ja, der opstår sådan en følelse af, at der er en dobbeltstandard. Siger Achille Farok, der har været byrådsmedlem i Assens Kommune for det store regeringsparti Socialdemokratiet, der siden 2015 har været en af de fremmeste fortalere for en stram udlændingepolitisk kurs. En stram kurs, der blandt andet er kommet til udtryk i et politisk ønske om at hjemsende syriske flygtninge til diktatoren Assads regime i Damaskus. Den linje, der er, det bliver ført på Christiansborg, og det er jo ikke alle socialdemokrater, der kan være enige. Jeg ved godt, at vi ikke kan løse alverdens problemer, og vi skal også passe på Danmark. Det synes jeg, vi skal. Men når man først har accepteret, at der kommer flygtninge, og de får flygtningestatus i Danmark, så synes jeg, at vi har også pligt til at behandle dem ordentligt. Der er jo flygtninge med afghansk baggrund og syrisk baggrund. Efter 7, 8 og 9 år kan risikere at blive smidt ud af landet, selvom de har fået ophold. Men det med, det hedder midlertidigt ophold, indtil man får permanent ophold. Det synes jeg, det er umenneskeligt. Ukraina! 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 Stop krig i Ukraina! Stop krig i Ukraina! Stop Putin! Stop krig! Vi vil gerne bo i fred. Som nævnt så vedtog et stort folketingsflertal, minus Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige, den 16. marts en særlov, der giver ukrainske flygtninge en række rettigheder og muligheder, som ikke gælder andre grupper af flygtninge og asylansøgere. Det eneste, der sidestiller de ukrainske flygtninge med andre asylansøgere, er den midlertidighed, der siden 2014 har været et vilkår for alle de krigsramte flygtninge, der har fået opholdstilladelse i Danmark. I særloven står der, at ophold gælder i 2 år, med mulighed for en 1-årig forlængelse. En midlertidighed og en usikkerhed, der kan være svær at håndtere, når man i forvejen har måttet forlade det liv, man havde og kendte. De børn, som vokser op her, kommer som 2-årige, 3-årige og lærer dansk og går i dansk skole, at de risikerer at blive sendt tilbage. De forældre, de voksne og ældre, der knokler for at blive en del af Danmark, og har alligevel ikke sikkerhed for, at de kan blive i Danmark. Der sker noget psykisk pres, og de familier og de børn. Mistrivsel er jo stort, og det med at bo i usikkerhed. Skal man indrette sig ordentligt? Skal man lære dansk sprog? Skal man blive lidt dansk? Eller skal man lade være? Fordi du skal jo alligevel tilbage til dit hjemland. Det er en limbo, en dilemma, man bliver fanget i. Vi deler en frustration og en vrede over den smerte, som Putins regime har påført Ukraine og ukrainerne. Imagine all the people living for today. Der er ikke mange, der pt. Ikke ønsker at yde mest mulig hjælp til de mange millioner, der er blevet drevet på flugt efter den russiske invasion i Ukraine. Men om den danske særlov, der i sit indhold er tæt på et 20 år gammelt EU-direktiv om midlertidig beskyttelse, skal bruges som en almen model til, hvordan man bedst muligt hjælper mennesker på flugt, det er et godt spørgsmål, som med stor sandsynlighed vil blive en del af den udlændingepolitiske debat i den kommende tid. Det håber jeg da, altså fordi det er ikke til at bære i hvert fald, at det skal være som i 2015 eller i 2001. Der er brug for, at vi generelt for alle flygtninge får sikret, at man får mulighed for at starte på sin uddannelse, sit arbejde, får en bolig. Og der håber jeg, at der kan komme en diskussion af, hvordan er det egentlig konsekvenserne er, når man laver denne her forskelsbehandling. Men jeg tror ikke, at det her isoleret set kan gøre det. Det kræver rigtig meget af os alle sammen, både
i Folketinget, men også af os som borgere, at vi tager diskussionen med vores familiemedlemmer, vores venner, vores nabo, og får rykket og flyttet debatten. Vores udlændingelov, altså den sejler totalt, den passer ikke til, at vi kan bare modtage flytninge fra Ukraine. Så derfor er der også blevet lavet det her særlov. Jeg håber virkelig, og jeg er lidt smule optimist til, at jeg håber, at det her gode modtagelse, gode regler, hjælp til at starte sin integration her i landet, bliver vores nye standarder til, hvordan vi fremover tager imod flytninge. Fordi det har enorm betydning til, at du bliver modtaget godt, og alt er godt, og alt er til at hjælpe, at du kommer i gang. Altså det hjælper så meget med, at man bliver selv motiveret at komme i gang. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. Siden Rusland indledte sin krig mod Ukraine i februar 2022, der er mere end 4 millioner ukrainere kommet til Europa, og knap 40.000 er kommet her til Danmark. Og i indslaget her, der besøger vi en odenseansk familie, der tog imod en mor og hendes barn, der var flygtet fra de første bombardementer af Kiev. It was really scary because I think like 7 times sirens, and we go to the basement. And it was scary for me because my son was really quiet. Vi er i en have i Tarup en torsdag formiddag. Langt fra russiske bomber og krig møder vi Alexandra og hendes søn Timur. How old is he? 5? Yeah, 5, but next month we have birthday and he will be 6. Yeah. Alexandra og Timur ankom til Danmark den 25. marts, og siden da har de boet i et kælderværelse i huset hos Inge Strandby. Blue and yellow flowers, small candies. Der er en af de efterhånden mange danskere, der har åbnet sit hjem og sit hjerte for ukrainske flygtninge. Jeg havde jo ikke forestillet mig, at der skulle være krig her i nærheden i min levetid. Vel? Altså, det har der jo ikke været så tæt på i hvert fald. Så altså, ligesom alle andre blev overrasket og tænkte, kan jeg bidrage med noget personligt og nært? Det tænkte jeg, det var det. Og så tænkte jeg, jeg har ikke hjemmeboende børn, og jeg har faktisk plads. We saw in news annunciated, so the war is started, and we decided because I was scared and I started to cry and ask my husband go away. Alexandra og hendes søn Timur forlod hjemmet i Kiev den 24. februar, hvor de blev kørt til grænsen ved Moldova. So near 5 o'clock we go away from Kiev. But we have a really small car, so we have no gas to go to Western Ukrainian. So my husband decided to go to Yampel. It's a little city near Moldova border. So we go there. Ligesom mange andre ukrainske familier opholder Alexandras mand sig stadig i Ukraine, hvor han har sluttet sig til hæren i kampen mod Rusland. Også Alexandras mor er fortsat i hjemlandet. About my husband, but much more I worried about my mother because my mother live in Melitopol. Okay. And Melitopol had occupied by Russians, and now they cut mobile and internet. So in 5 days I have spoke with my mother just I think 1 minute.
and she's okay, but it's really hard to have no connection with her. Oleksandra og hendes søn Timur kom fra Moldova videre til Italien, hvor de nåede at opholde sig i 2,5 uge. Hun fik kontakt til Inge Strandby via hjemmesiden ukrainetakeshelter.com. Der er en hjemmeside, hvor ukrainske flygtninge kan få kontakt med værtsfamilier. Og jeg tror, den havde været oppe nogle dage, inden jeg fik... pludselig dukkede der en e-mail op fra Oleksandra, og så, ja, det kom onsdag sidste uge, og så skrev vi lidt sammen, og så bookede hun billet, og hun kom fredag. Så det går lidt stærkt, det er det. Vi deler en frustration og en vrede over den smerte, som Putins regime har påført Ukraine og ukrainerne. I Danmark har vi budt ukrainske flygtninge varmt velkommen, og rigtig mange, lige fra kommuner, virksomheder og privatpersoner, har budt ind med at hjælpe ukrainerne godt til rette. Og netop den positive omtale har også haft betydning for, at Inge har valgt at åbne sit hjem. Og ja, den der positive omtale har selvfølgelig også præget mig, og jeg fornemmer det også, fordi da jeg lige pludselig fandt ud af, om jeg havde 2 dage til at forberede mig på at få en lille familie med en mor og barn i huset, så synes jeg alligevel lige, at jeg manglede noget. Og så meldte jeg ud, så lavede jeg en opslag på en Facebook-gruppe, som hedder Hjælpsom i Taraporp. Og altså ret hurtigt lige, faktisk med det samme, så kom der svar. Og så lavede jeg simpelthen en liste over, hvad har jeg brug for, som jeg lige sådan kunne komme i tanke om. Jamen, bare nogle lagener og en ekstra dyne og tøj og legetøj og sådan liste op, hvad jeg synes, jeg kunne bruge. Og i løbet af kort tid, så var der bare meldt en med, vi vil gerne komme med det, vi vil gerne komme med det. Og folk kommer selv og afleverer det. Og det har jeg været rigtig overrasket over. Men det er jo den der positive stemning, som er lavet eller er blevet i forhold til det, som gør, og jeg tænker også det samme, så kan vi da gøre noget, og det er helt konkret. People smile everywhere, and also all you can see on me, it's all donates and gifts. People give us clothes, toys. Timur never had such many toys in Kiev like we have here. So next day we have relax and we feel that we have a safe place to stay because of all this kindness. All pictures so my husband will see. Oleksandra og Timur venter på at få deres opholdstilladelse og få tildelt danske CPR-numre. Og indtil videre er det gået nemt at komme igennem systemet, og det betyder også, at Oleksandra endelig kan slappe af og begynde at se fremad. You know, it really helps for mood and in psychical way because we just do step by step, and we know what to expect from next step. Og for Timur på 5 er det også godt at bo hos Inge. For selvom han ved, der er krig i hjemlandet, og han er bekymret for sin far og mormor, så kan Oleksandra mærke, at han begynder at slappe af. My son he is really a close person, but in Italy it became worse for him because a lot of people, and I was confused. He feels it. I don't know what to do, so I have some cry, and he can feel it. But when we come, he one day he like. Confused, and then he relaxed, and actually he even tried to steal some sweets, so he feels really good now. And then before I also asked you about the future, and then you said that you take like one day at a time, but your plan is that your your son is going to start in kindergarten. Yeah, I really appreciate that we will
that we get such possibility, because without another children, he just play on telephone. It's not good. But when we go to this playground Legoland, so he met Danish children, and he asked me translate some words like "hi," "play with me." So I think it will be very easy and healthy for him to communicate with another children, because he know about the war. He knows that his father and grandmother still be in Ukraine, but he need moves on, and he just a kid. He needs feels good. So I think kindergarten will be good for him. Siden den russiske invasion begyndte den 24. februar, er over 4 millioner ukrainere, som Oleksandra og Timur, flygtet ud af landet. Og fremtiden for dem er endnu usikker. So I believe really in our Ukrainian army, but we just don't know what expect from Russians. Even they will sign some contracts, it means nothing for them. No, and you can't really trust them, right? Because they say things and they do something else. Like it's very uncertain what's going to happen. My husband told me live step by step, not think about future, but apply for some documents, find some kindergarten, and then we will decide, because it's too hard to think about all this. Hjemme i Ukraine var Oleksandra i gang med at skrive en novelle, og den håber hun stadig på, at hun kan færdiggøre her i Danmark. Og så regner hun også med at finde et arbejde. Every day I think maybe the war will end soon, and so it's just step by step. So now I trying to improve my English, so I online courses I get. So I think, and next I will do my CV and try to go to the job. It's my dream to live alone for 1 or 2 or 5 minutes. Because Planen er, udover job og børnehave, at Oleksandra på sigt skal finde sin egen bolig. Men indtil videre bor Oleksandra og Timur fortsat hos Inge i Tarup. I hvert fald tager det mindst 4 uger, inden at hun får opholdstilladelse. Hun får så en midlertidig opholdstilladelse, eller de gør. Så det er i hvert fald de første 4 uger. Og så hvordan det går med kommunen at finde hjælp, eller at hun selv finder noget at bo i, det ved vi jo ikke, hvor hurtigt det går. Men altså, jeg har sagt til hende, at hun er velkommen til at bo her lige så længe, som hun har lyst og behov for. Ingen kan spå om fremtiden, men håbet for Oleksandra er fortsat, at hende og sønnen Timur snart kan vende tilbage til livet i Ukraine. I believe in our army because they have already proved how strong we are. Yes, and I think about it every day, but I just don't believe Russians, so nobody knows what will be. I just hope that our victory with us will be so glory of Ukraine.
Og nu skal det handle om traumer, for krig, politisk vold og forfølgelse. Det skaber ikke kun flygtninge, men altså også ofte langvarige men og traumer. Det anslås at omkring 1/3 af herboende flygtninge lider af PTSD. Og vi har talt med psykolog Louise Schwartz fra Region Syddanmarks afdeling for traume- og torturoverlevere, der tilbage i 2022 forberedte sig på at møde nogle af de nytilkommende ukrainske flygtninge. Der er bomber og granatnedslag, og man ved aldrig, hvornår man kan risikere at blive ramt, som vi jo også lige nu får rigtig mange øjenvidensskildringer fra Ukraine, at man kan være i gang med en helt almindelig dagligdag i sin lejlighed, og lige pludselig så springer der en bombe udenfor, og glasene de splinters. Når man har været udsat for krig og fået PTSD som følge af de oplevelser, man har haft under krig, så ser vi ofte, at det ikke bare er et afgrænset traume, men at man har det, vi sådan kalder multiple traumer. Det at blive traumatiseret og måske få PTSD som følge af det, få angst, for depression, det er noget, der begrænser ens livsudfoldelse, og det er jo den del, man skal have hjælp til. Krigen i Ukraine har ikke kun etableret offentlig empati for mennesker på flugt, men har også åbnet et syn på de traumer og følgevirkninger, der kan ramme mennesker, der har oplevet krigens ubarmhjertighed. Der, hvor det opleves potentielt livstruende, så reagerer man ved at gå i chok. Altså man reagerer instinktivt med henblik på at overleve. Og de reaktioner, vi ser der, er jo sunde, normale reaktioner med henblik på at sikre sin overlevelse. Problemet er, at hvis ikke vi får taget ordentligt hånd om den del, så er der en risiko for, at det sætter sig til nogle negative følgevirkninger efterfølgende. Og det er der, hvor vi møder patienterne. Specialpsykolog Louise Schwartz er daglig leder af Region Syddanmarks afdeling for traume- og torturoverlevere, hvor man i disse dage forbereder sig på også at møde nogle af de nytilkommende ukrainske flygtninge. Altså i chokfasen, der er det jo at reagere meget instinktivt. Nogle de bliver meget grødlabile, de bliver meget bange, de reagerer instinktivt med og forsøger at komme væk fra den situation, som de er i, og andre de stivner måske bare og kan ikke gøre andet end at sætte sig ned og blive meget berørt af det. Når man ligesom er kommet ud over den der umiddelbare chokfase, så ser vi ofte, at man kan få det, vi kalder for invaderende symptomer. Det vil sige, at man får sådan tilbagevendende genoplevelse af det, man har set eller hørt. Det kan være som sådan nogle billeder, som kommer ufrivilligt, altså hvor man ikke kan skubbe det væk fra erindringen, og så følger de følelser og de kropslige reaktioner oftest med, så man bliver meget voldsomt påvirket af det, bliver bange. Diagnosen posttraumatisk stress, PTSD, blev formuleret af det amerikanske psykiatriforbund tilbage i 1980 i USA. Og i Danmark anslås det, at cirka 1/3 af de danske veteraner fra Afghanistan lever med PTSD-symptomer i flere år. Imens det er mere usikkert, hvor udbredt det er blandt de nuværende herboende flygtninge fra konflikter i Mellemøsten og Afrika. Syrerne eller afghanerne eller dem, der kommer fra nogle af de afrikanske lande, som har været præget af krig og væbnede konflikter i mange år, og det gør en forskel på, hvad er det, man har med i bagagen. Så de ukrainske flygtninge, de kan måske i højere grad få en her og nu psykosocial støtte, og så har de faktisk mulighed for at gå ud og fungere og få en hverdag til at fungere, mens at nogle af de andre flygtningepopulationer, vi ser, de er så multipelt traumatiseret, at de har ikke de samme muligheder for at honorere de krav, som man måske gerne vil stille her fra det danske samfund. Og det tror jeg, det er vigtigt også at have den vinkel, at vi skal skelne mellem de grupper der. Og det er ikke fordi, den ene gruppe ikke vil, og den anden gerne vil. Det er simpelthen fordi, de kommer med forskellige grader af belastning.
Siger Louise Schwartz, der samtidig ser optimistisk på, hvordan den aktuelle parathed til at hjælpe de nytilkommende ukrainske flygtninge på flere måder også kan forebygge senfølger som posttraumatisk stress. Jo hurtigere vi kan normalisere hverdagen, jo bedre mulighed har de for at håndtere de krisereaktioner, som uværligt følger med og har været udsat for de her meget voldsomme oplevelser. Det vi bare skal være opmærksom på, det er, at der er nogen, som er for sårbare, som stadig er for krisepræget til, at de vil kunne etablere en normal hverdag med de krav, der følger med der. Arbejde, aktivitet, skolegang, kunne indgå i sociale relationer, kunne forholde sig til en fremmed kultur, et fremmed land, et sprog, man ikke kan. Og der skal vi bare være rigtig gode til professionelt at screene de her mennesker og sikre, at de får den fornødne hjælp, inden at vi så at sige sender dem ud i ordinær beskæftigelse eller ordinær aktivitet, som for eksempel skolegang. Og så er den gode historie også, at man i langt de fleste tilfælde kan komme på den anden side af de posttraumatiske stresssymptomer, hvis de bliver erkendt og behandlet i tide. Og alt det, der foregår i øjeblikket i Danmark, alle de her mange gode hjælpetiltag, er jo også med til at skabe så normal en tilværelse for, nu taler vi om ukrainerne, at de faktisk får mulighed for at normalisere deres tilværelse så meget som overhovedet mulighed, og alt andet lige giver dem nogle bedre muligheder for at kunne håndtere de her svære oplevelser, som de har med i bagagen. Og nu skal det handle om noget lidt andet, men stadig om krig, for her der slutter vi den her udsendelse med et uddrag fra en tv-koncert fra den Fynske Opera, som i anledning af 75-året for Danmarks befrielse tilbage i 2020 kunne præsentere den tyske opera Die Weiße Rose, der handler om et ungt søskendepar, Hans og Sophie Scholl, der blev dømt til døden for deres modstand imod nazisternes diktatur.
søvn, de mindestære sår. Kom, vor, kom Danmarks blide sommer, kom blomster brummet vand, kom gyldne dag og vilde nat, kom søde fuglesang. Det var så, hvad vi valgte at vise i den her udgave af Udsyn Verden i Odense. Men husk, vi kan ses igen og igen her på kanalen, så jeg håber, du har lyst til at se med. På gensyn og have det godt. Hej!